natten spejler sit monotome mørke. Stenansigter sejlende i udkørt moment. Den sorte aske sænker sig i skygge over Nørresundbys blødende asfalt. Men hvor er mor? En stifttand leder efter hjem. Er der et liv før døden? Hvornår kommer Falk? De blå blinksplændende beskeder råbet i natten. Hvor er mor? Nær Sundbys blødende neon. En fisk, der flyver i luften. En ensom pløjemark i vinden. En æggekoger, der skriger i natten. Men hvor er mor? Den sidste bus er gået. Men hvor er mor?